Okay, så ringer du til... Matas. Okay, ja. Ja, Dags Arne Faxhøj. Jeg ringer fra Anton og Akker, vi er sådan en morskabsstue, og vi sidder ved at lave en ny hjemmeside. Anton og Akker, er du i nærheden af en computer? Det er det. DK. Det er fordi, vi er sådan ved at, pifte vores hjemmeside lidt op. Og nu kan man sige, at den mindste af os, det er ham, der skal barberes. Han sidder her med fuldskæg, og det vil vi så gøre til en begivenhed. Okay, så hvis vi lægger en barberskum til? Ja, så vil vi... Så vil vi komme ned og barbere ham i butikken. Ja, og hvem vil barbere ham? Er det dig, der skal Det kan jeg sagtens. Og hvad gør I så? Filmer det, eller hvad? Så filmer vi det. Og så Lægger det ind på hjemmesiden? så lægger vi det ind på hjemmesiden. Okay. Det er fordi, vi prøver at få sådan... Vi prøver at få lidt mere liv, kan man sige, eller sådan i vores hjemmeside, blandt andet med noget film. Vi sidder her og arbejder med noget PR, ikke? Ja. Altså man kan... Jeg har nogen vendt tilbage til dig umiddelbart, vil jeg sige, det var okay, men jeg er nok nødt til at snakke med dig. Det er noget mere filme og sådan nogle ting, så skal vi lige have lige noget ind i Matas kontor. Okay, vi kan også bare tage nogle billeder, måske. Ja, men det er nok det samme, kunne jeg forestille mig. Det har noget med reklame og sådan nogle ting at gøre. Det er klart. Så jeg er nok nødt til at vente med nogen derinde. Jamen det lyder... Ja, jamen så tusind tak for hjælpen. Hej. Der kan du se, også som jeg har sagt hele tiden, hvis man kommer ud af busken. Jo, så er Matas stege med. Sådan der. Du har ret, man skal bare åbne døren, og når du først har åbnet døren, så... Jeg tror, det handler om de signaler. Nu var der et signalement, nej, det hedder det ikke. Det hedder et signal, som handler om professionalisme. Så tænker jeg, at opgaven der er nu at ringe til lokalaviser. Ja. Alle mulige ting, og så få noget dækning på, få det eksponeret. Ja, og så tager vi ind i Matas, og så... Ja, så nogle billeder. Vi kan jo også bare selv tage nogle billeder, og så sende det til avisen, ikke? At nu har Akker fået barberet sit skæg væk. Og de er på banen igen. Og du har ret, man skal bare åbne døren. Det er bare, jeg tager det fuldstændig på mig. Det skal du ikke. Det er ikke kun dig. Altså, jeg ikke gider, og jeg ikke vil ringe, eller ikke tør ringe, og alt muligt. Det er bare... Du skal ikke være så hård ved dig selv. Jamen, vi kunne da også ringe til en eller anden nyrig, og spørge, om han ikke vil sponsor os. Det er jo helt vildt mange, som sponsorer alt muligt. Ja. Altså, man kan få en sponsoraftale. Ikke? Jo. Altså, hvis Anton Akker, så kan vi gå rundt med nogle, altså, så kunne det være Rema 1000. Så have nogle altså på vores jakker. Måske ikke lige Rema 1000. Nå, nej, men... Det er Mercedes, Audi. Ja. Det kunne det være. Men det er åbne døren. Det er tage telefonen. Det ligger så tæt på. Det ligger så tæt på, ikke? Det er bare at gøre det.